Hey YouTube, så er Red tilbage igen. I dag har jeg endnu en unboxing til jer. Det er, som jeg kan huske i min tidligere video, der sagde jeg, at GameStop ikke havde givet mig den der Lunala-figur, som alle skulle have for at forudbestille. Så får jeg den der bare på en anden måde. Jeg valgte simpelthen at kontakte en privat sælger på eBay, og så simpelthen få sendt en pre-order figur fra England til Danmark. Fordi jeg skal have min pre-order bonus på den ene eller den anden måde. Det bliver en kort video, hvor jeg viser figuren, så ja, lad os komme i gang. Og tusind tak, fordi I så med. Sorry, jeg bliver lige nødt til at lægge telefonen ned, fordi jeg skal bruge en saks og sådan noget, og det er sådan lidt en hånd. No, no. Så I kan få lov at kigge på det her sterin, eller det der adventslys. Så åbner jeg det lige hurtigt, og så kan vi kigge på det med det samme. Den der er der. Det er godt nok pakket ind. Nej, det er galt. Så kigger vi på det. Jeg kan lige prøve at få det lige ud her. I kan se, det er bare en tomkedelig æske. Masse dejlig, dejlig bobleplast, man kan smage. Og så inde i her, der har vi faktisk selve figuren. Lige præcis. Ja. En officiel figur fra Nintendo. Jeg skal lige prøve at folde den helt ud. Så æsken ser ordentligt ud. Der står, det er Pokémon Moon. Contents Lunala, en figur, Nintendo 3DS. Det er sådan set den officielle, jeg skulle have haft fra GameStop, men igen, fuck GameStop, de er nogle røvhuller. De mente ikke, at jeg havde forudbestilt din god nok tid til at få figuren. Men officielt skal alle have pre-order bonusen, men ja, hvad der er, fuck GameStop. Så nu må jeg betale 200 kroner for det her, 100 kroner for figuren og 100 kroner for forsendelse. Jeg kunne spare 200, hvis GameStop ikke havde gjort det der. Nå, nok om dem. Lad os få åbnet for Lunala. Jeg skal lige se, hvordan jeg kan... Hvor der er. Jeg får lov at kigge på mit bord. Så har vi åbnet den. Så kan vi så stille lige så stille på den åben her. Ja, så har vi den her. Den lille specielle. Collector's Edition figur. Jeg vil lige pakke den op. Det tror jeg faktisk godt, det kan i en hånd, så det klarer jeg bare. Nej, det kan jeg så ikke. Der er tape på. Ja, I bliver altså lagt ned igen. Så vil jeg lige så stille. Så. Så har vi sådan en platform, fordi at det er en flying fairy type, så den kan ikke stå op af sig selv. Ja. Jeg kan lige prøve at se, hvordan den skal stå her. Jeg er nemlig ikke helt sikker. Men jeg går ud fra, at det er sådan her på dens vinge. Ja, perfekt. Så får I lige at være et close-up. Meget detaljeret. Så kan I lige se her. Det er sådan her. Jeg er ikke nået så langt i Pokémon-spillet selv, så jeg har ikke rigtig mødt det endnu. Men det skulle egentlig være en af de to nye Legendary Pokémons. Den anden, det... Jeg ved ikke lige, hvad den hedder, men det er sådan en løve af en eller anden art. Men jeg valgte naturligvis Pokémon Moon, fordi det her, det vil jeg personligt sige, den fedeste af dem. Ja, men tak fordi I så videoen. Jeg håber ikke, det var for kedeligt, selvom man måtte kigge ned i bordet på gangen. Men der har vi den Collector's Edition pre-order bonus for GameStop. Tak fordi I så med. Red er ude.